Det her det er så min mad i mig Sørens konkurrencedyst. Indtil videre så er der kommet Nesquik kævepulver på bunden hernede af den rugbrødet. Så ovenpå så er der kommet lidt lag mayonnaise på med noget ketchup og noget rabarber chutney. Så er der kommet nogle M&M's. Så er der kommet sådan noget hakket bøfkød og noget kartoffel. Så er der kommet og så er der kommet biler på og rugbrød. Det er min mad indtil videre i denne konkurrence. Det her det er så Sørens mad indtil videre i den her konkurrence. Det er et stykke rugbrød med pålægschokolade på, med rakkelvip, masser af Heinz tomatketchup og TV-mix. Det er Sørens indtil videre. Sådan ser min mad så ud indtil videre i denne konkurrence. Siden sidst er der kommet noget pesto på, som I ikke kan se, men det er dernede. Det kan være. Der er det grønne snask, der er lige der. Og så er der kommet karrypulver på. Masser af peber. Og så noget lys sirup. Og Golden Hammerline krømmel. Ja, det er så Sørens mad indtil videre. Det kan godt være, at den er flottere end min, som Søren synes, men den er bestemt ikke ulækker. Hvad har du på indtil videre på den mad, sådan her? Ice tea. Chokoladesauce. Chokoladesauce. Mayonnaise. Kajsi. Du har sgu da ikke noget kaj? Jo, kajsalat. Ja. Og Sukkerkugler. sukkerkugler. Og agurker. Agurker, de skal... Og ristet løg. Det er jovt. Det her, det er så min rugbrødsmad, jeg vil bruge i konkurrencen, den klammeste mad. Siden sidst, der er der kommet noget remoulade på toppen. Som I kan se, der er sådan en lille pølseremoulade. Ketchup, nyt krømmel, sådan noget farvet krømmel. Morgenmads cornflakes med rosiner. Så kan I se, så er der også kommet citron på. Helt af citron. Mere peber. Og mere ketchup. Det bliver fandme en lækker mad, kan jeg sige. Det her, det er så Sørens vinder med, som han tror. Men nej. Hvad har han puttet på? Han har puttet noget chokoladesauce. Noget mysli. Noget mere krømmel. Noget salsa-dressing. Og noget yoghurt. Ymer. Som afslutning på min mad, fine mad, er der kommet en isvaffel på. Med indbygget ketchup-underlag. Og aprikoser. Det er min mad, jeg vil bruge i konkurrencen mod Søren. Som afslutning på Sørens mad har Søren valgt at bruge endnu et stykke pålægschokolade og sætte på toppen. Nu får I lige alle ingredienserne på bordet. Søren? Kom her. Søren, hvad skal du til nu? Skal du tage den første bid? Jeg tager den første bid. Kan mærke en agurk. Hvad får du på din bid? Agurk? Og vingummi. Og hvad er du med det? Sådan en aprikos, en vingummi, noget dilldressing, ketchup og vaniljesauce og rugbrød. Jeg kan få det med. Jeg har ristet løg. Det er bare givet, det her. Med rugbrød. Nej, kom der. Ost og kajsi. Og lidt hylost. Og cornflakes. Og knækker det der krummel. No. Har du drukket med vand? Søren, han tager allerede sin første slurk nu. Han er for svag. Jeg vil til at spise den cornflakes, vaffel, kød. Skal have rugbrød og kærlig. Det smager bare stivt, det der. Stivt på chokolade. Stop. Der ser vi så endnu en taber.
Og hver gang man endelig får en vingummi, så er der bare pesto eller ristet løg eller noget. Det er fucking klamt. Ah! Det er rigtig løg. Jamen, det er klamt, ja. Hvad har så været den største smagsoplevelse indtil videre? Hvorfor? Hvorfor skiller den sig ud fra krømmel og ristet løg og mayonnaise? Jeg kigger lige, hvad der er i min mad. Kan jeg se, noget dejligt polchokolade, ymer, dejlig karrysild, slik, vingummier, polchokolade med karrysild, krømmel, en dejlig syltet agurk. Så kigger vi lige, hvad der er herovre. Der er vingummi. Der er intet, Kød. Der er and i min mad. Så er der, og prøv at se hele det her brød her. Prøv lige at se, hvor fedtet det er. Det er ren. Det er ren rabarber chutney. Så er der bare sådan noget kartoffelmos. Og så peber. Jeg har aldrig set sådan en lag peber. Hvor det gik, det er bare peber, det der. Hvor er det klamt. Så er der, jeg vil lade snart vente. Rosiner. Giver du op? Hvad giver du op? Nej, giver du op? Nej. Fint, så fortsætter vi. Tag en bid. Det gør jeg. Med glæde. Det kommer bare sådan. Det er ren rugbrød, det der! Min finger! Der kommer noget ketchup med mel og vingummi. Nej. Get op, Søren! Det er fint. Så fortsætter vi dysten. Vi kigger på klamme Malte. Det her, det er citron. Vi er ligeglade, hvad det er. Bare spis det. Du vil lade citron. Ja, det er jo ikke noget. Kom nu. Du vil lade helt vildt. Giv op, Malte. Giv op. Her ser vi så Sørens lækre mad. Har vi gjort. Det var en ret klamt i.